gerne wieder voll die Boden oder was.
Skal vi lige kontrolvejs, eller hvad? Hvad, Christian? Skal vi lige kontrolvejs? Hvad siger du? Kontrolvejs. Nå, nej. Shit, mand. Det var dagens, den der. Det blev vigtigere end at fange Jon. Vi kunne godt have kørt, vi kunne godt have kørt med Jon. Ja, men du valgte at... Jo, men jeg kunne ikke gøre noget. Du var jo alle steder på mig jo. Ja. Du ville jo forbi. Men du sagde... Hvor er vi ind til målet? Ja. Du satte farten ned, ikke? Jo. Ja, fordi... Jo, jeg bliver nødt til at køre super defensivt for at holde dig på de rigtige steder, du ved. Og lige være der og der og... Sindssygt, du er god. Så der var ikke noget rødt lys. Så tænder du bare det grønne, mand. Ja, ja. Og så holder jeg og kigger. Ja, nej. Jeg tænker, så også, heller ikke. Jeg var dig, jeg skubbede dig foran. Ja. Jeg tænker også, fuck ja. Så ved jeg, at du bliver nokket lidt, så nokker du mig lidt her. Sådan hævnagtig. Ja, ja. Jeg kan godt være også derovre. Præcis. Jeg skal bare, men så dykker jeg ind igen. Så var det. Yes. Vi går sammen med dig. Ja, hvis I ikke har gjort det. Ultra offensivt, ja. Så tænker jeg bare, det der, det skal fandme blive, jeg skal ikke det, på grund af, at du er for at det, vi spiller på. Nej. Det er også vigtigt at holde dig. Vi får lige smukker i den betonvæg over lang tid. Den, jeg laver på dig derovre.